Hej så alle sammen. Vi begynder på den Pixelmon Survival. Mig, Mads og Markus. Og Markus han er vist snart inde på serveren. Mads han står herovre. Ja, der kommer han. Nå, han løftede igen. Hvorfor siger det igen? Er du sikker på, at du har downloadet den nyeste version af Pixelmon? Ja, prøver jeg på. Er det 2,1,2? Ja. Jeg prøver lige at gøre noget her igen. Nå, Mads, skal vi så bare starte med at vælge? Ja, jeg tager stjernemængder. Jeg tager Bulbasaur, så tager Markus Fiskbryde. Jeg mener vist, at man kan... Jeg har fundet en måde at høste acorns, mener jeg. Okay, kan du se mit nye skin? Du skal højre klik med en økse eller en hammer. Kan du se mit nye skin? Ja. Hey, du er Strawberry Jam. Ja, jeg står stille i luften. Nej, jeg er ikke Strawberry Jam, det har det bare skin, han har bare det samme. Nå, ja, men... Det er dog der er en Leafstone! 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 Ja, vi skal jo bruge en pickaxe til at huske. Jeg ved godt, at Leafstone, det er også useless. Skal vi beholde os ret tæt på den her ørken, der faktisk er sump lige der, og en skov? Der er en Diglett! Ja. Diglett! Dem har jeg aldrig set før. Diglett! Mads, jeg fanger nok en Trapinch på et tidspunkt. Og hvad fanden er det? Det er en Pokémon, der lever i ørkenområdet. Der er en Geodude, og der er en Numel. Og jeg går på eventyr og ses tabere. Seriøst? Hvad med at hjælpe os med at overleve? Ej, jeg kommer tilbage lige om lidt. Og lige så ved det, Trapinch er orange. Der var en Dugtrio. Trapinch er det ikke dem, der er med de store munde? Store hoveder. Ja, okay. Men de kan de skal munde stadig. Lige nu er jeg bare ved at skaffe 3, og Mads kommer snart tilbage. Der var en Trapinch. Jeg kan godt se den. Ja. What? Det sværmer med Trapinch herinde. Ja, der er virkelig mange i sådan en ørken. What the fuck? Flyvende sand. Der er en Graveler. Dem ikke noget, man kan ikke få Onyx i den her. Nej, det gad jeg også godt. Der er en Sandal. En Sandile, dem har jeg aldrig set Der er før. Crocorock. Crocorock. Ja, dens udvikling, men man kan ikke få den sidste udvikling. Mikro-Geodude. Den er lige så stor som mine fødder. Den er mindre end mine sko. Der sværmer med vandpokémoner. Der er en Dugtrio mere. Det er helt sindssygt. Så skulle du se den oase, jeg fandt. Der var sådan en lille oase-lignende ting, der sværmede bare med Trapinch. Magikarp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sandshrew! Der er en Sandshrew, den vil jeg have. Kom her Sandshrew, jeg vil have dig. Kom. Sandshrew, det er mega nuttet. Mads, før jeg viser... Nå. Men før det er, at vi kan fange nogen, så er jo bedst lige at have et healing table også. Og nogle Pokéballs. Ja, så healing table er det ikke det første punkt på listen. Jo, og der er en Sandslash. Jeg løber bare ind til at falde ned et eller andet sted og dør. Jeg kan ikke finde vejen hjem. Hvad fanden er det her? Der er en dyb mere ud, og hvad fanden er det? Nå, en Sandslash. Hvad laver du, Markus? Jeg prøver at komme ind. Der er huller i sandet overalt. Ellers Mads, så kan du TP den her ene gang, så der vi kan komme i gang. Nej, jeg har en bedre idé. Jeg tager lige på en dykkertur. Jeg tager en dykkertur i den her å, og så kommer jeg tilbage. Jeg er havbiolog. Jeg kan ikke finde nogen Pokémon. Altså, den øverste af mapperne, hvad skulle man med den nu?
kan jeg ikke huske. Altså, der er den der database og mods, dem skal du bare lægge ind i Minecraft. Begge dele. Ja. Skal den blive i database? Jeg tror ikke, jeg lagde min database ind. Jeg lagde begge to ind. Begge to ind i mods, hvad? Nej, begge to ind i .minecraft. Altså mods og database, de skal begge to bare ind i .minecraft. Og hvor er du henne, Ralle? Det ved jeg ikke, Morten. Jeg er ved en lavas. Jeg kan se en lavasø. On Trapinch. Okay, prøv lige at blive, hvor jeg. Sagde du kunne se en Trapinch og en lavasø? Hvis du kigger på din bag. Ja. Altså, nu har jeg gjort præcis som jeg sagde, så hvis det ikke virker nu, så kan jeg ikke forstå det. Er du i skovområdet eller ørken, eller? Jeg står ved en ørken. Og der er en... der var der. Der er en hel masse Magikarp, der lige svømmer forbi. Der er en Godin. Så. Mads. Æbkorn. I skal mine. Aprikoser. Aprikoser. Okay, jeg hakker lige det træ. Og så crafting table. Prøv at gå ind og se en video på YouTube. Om hvordan man gør det. Ja, det er så sikkert. 2 sekunder, jeg har et godt link til dig, der viser det ret godt. Jeg kan lige finde det. Okay, tak. 2 sekunder. Mads, jeg begynder på en mine. Okay. Jeg skal lige finde det. Så håber jeg bare, at vi skal grave i alt for mange evigheder, uden at finde en diamond. En enkelt diamond. Ej, okay. Men vi skal også bruge noget iron, jo. Og husk, der er stadigvæk pladser tilbage i Pixelmon-turneringen, så skynd jer for jer tilmeldt. 11 pladser tilbage. Bare skriv det i kommentaren. Jeres Skype-navn, og så jeres Minecraft-navn. Det er sådan set det, jeg skal bruge. Hvor er det henne? Hvor hvad henne? Hvor længe? Jeg ved, det er her et eller andet sted. Du sendte det i hvert fald til mig på et tidspunkt. Ja, det ved jeg godt. Det er den liste, jeg er i gang med at tjekke. Der var den. Copy. Og så sender jeg den til den her samtale. Sådan der. Send that link. Og så hakker jeg de her 3 videre. Mangi. Det er sammen med altså ikke alligevel. Nej, fordi. Hej. Mine. Was it formatted me English? Okay, maybe a bonus. Den despawnede.
Hvorfor er jeg egentlig den eneste, der siger noget? Fordi jeg sidder og ser videoen og koncentrerer mig om det. En masse noget, vi finder i kamp. Ja. Nå, jeg synes sikkert, det er fint. Okay. Mads. Kan du ikke lige prøve at snakke? Hvorfor ikke? Helt seriøst. Lad mig sige noget i stedet for at skrive. Det bliver et kedeligt afsnit ellers. Det bliver bare lige for døde. Det er bare de der dog. Markus hen. Ja, her. Det er bare nærmest ingen, der snakker. Har du fået modden til at virke nu? Ikke helt. Okay. Der er en vild kamp i Growlife mod Mankey. Nå, Growlife skubbede bare Mankey ned fra træet igen. Det var lige på Voltorp, og hvor er du hen, Rane? Det var lige ude at samle eggpoints, der var tæt ved kysten. Eller tæt ved søens kant. Åens kant. Den prøver lige at angribe mig nu. Ja. Jeg lavede critical hit på Hunter, men den stod til ikke at have mistet det eneste liv. Hunter kan ikke tage. Hunter og Charmander. Charmander kan godt tage skade af Hunter, men Hunter kan ikke tage skade af Charmander på grund af, at han ikke har nogen fire-type moves endnu. Fedt. Så han burde ikke at kunne lave critical hit. Der står der. No. Hunter, den dræber sig selv, fordi den begynder at bruge curse. Så døde min også. Ja. Det er jo bare et easy knockout. Jamen, jeg fik over halvdelen af Hunters liv væk. Det var easy, når den curser sig selv til døden. Ja. Hvor er du henrettet? Jeg er ved mine. Der hvor vi er i gang med at lave mine. Og det ved jeg meget af. Næsten vi spawn ud til søen over tæt ved ørkenen. Nu er jeg ved den der ø, eller å hedder det her. Der var en sump. Er det tæt på sumpen? Så skal jeg gå den modsatte vej. Jeg kan lige prøve at rende dig imod. Du skal heller ud i skoven igen. Ja. Bare følg skal jeg ind i skoven, eller skal jeg følge åen? Bare følg åen. Ja, jeg kan se dig. Den hårde kamp, den vinder. Nå, det gik. Stod den lige slå på hinanden, før jeg gjorde det ikke. Så skal jeg lige prøve noget. Det er bare en magic card, bare roligt. Nu står jeg dør. Jeg står og drukner.
Det skulle jeg måske have tænkt over, inden jeg gik klar. Aprikos hopper ned. Aprikos. Ja, det kommer op! Bare lad være med at fjerne aprikoserne, som Jeg har lige puttet flere ind. Hvad? Jeg har bare lige puttet flere ind. This is going slowly. Ups. Bare lav en stone pickaxe og gå ned ad vejen. Det har vi brug for. Jeg tager bare en linje ned, så tager du der resten. Mads, Ja. det er lige en højere. Ja. Det er ikke hul. Bare hak lidt skævt. Jeg dækker I bare til med noget jord. Du kan lige give noget kul til mig, så kan jeg lave nogle flere fakler. Perfekt. Mere kul. Forkert. Værsgo. Yes. Indtil videre har det her bare været en kulmine. Håber også, det bliver en diamantmine. Og hvis det er, at du ikke subscriber endnu, der ser det, og du godt kan lide, hvad vi laver, så må du gerne klikke på den lille bitte subscribe-button nedenunder videoen. Det vil være dejligt. Ja. Meget dejligt. Hvordan går det, Markus? Jeg tror, han sover. Nu skal vi også lige skal holde øje med, hvad det er. Okay, der er et stykke vej. Tror du ikke snart, vi skal til at stoppe afsnittet? Jo, så miner vi nok lidt off-cam, og så ses vi i næste episode. Det er så. Ja, nu kan du se, hvad